Så kom jeg til Aalborg, og, og det var jo som at blive født på ny, for nu styrede jeg jo det hele selv. Og hvordan var det at komme til en helt fremmed by, en meget større by end hvor? Ja, altså det var jo stort, altså, og jeg følte jo, at, at det var kæmpe, men, men jeg har altid haft sådan et meget godt gå på mod, og øh, nemt ved andre mennesker og sådan noget. Ikke? Selvom jeg faktisk er rigtig meget generet, så når det har noget med det faglige at gøre, så har jeg altid været meget udadvendt, eller haft nemt ved det så jeg fik det også nemt selvfølgelig havde jeg en læreplads hvor det var hårdt dengang der vaskede man gulv hver dag inden man gik hjem jeg mener jeg tænker bare på hvordan elever har det i dag de laver jo slet ikke sådan noget hvad jeg heller ikke synes de skal men, men man lavede alt jeg var barnepige, jeg var det hele men man var fuldkommen ligeglad for bare det tanken om at få en uddannelse og komme videre det betød det hele og øh, det tager fire år og i de fire år, der øh, kan jeg jo godt se, at jeg er et sted, hvor at det er meget lille. Og hun har ikke rigtig nogen chance for ligesom at, at give mig det, jeg skal have. Så jeg melder mig til sådan noget konkurrence, frisørkonkurrence og sådan noget. Ikke? Og det er egentlig ikke, fordi jeg nogensinde har kunne lide den form for arbejde. Det er sådan noget stift noget, og det er slet ikke min smag. Men jeg tænkte bare, at det var en mulighed for at blive dygtig og i hvert fald være sikker på, at jeg kunne klare en svendeprøve. Og når man ikke selv kan få nok der, hvor man er, så må man jo ud og hente det et eller andet sted. Ikke? Og dengang havde chefer ikke den samme forpligtelse, som man har i dag. For jeg føler i hvert fald en meget stor forpligtelse for, at jeg får lært mine det, de skal, inden de går ud af butikken igen. Ikke? Så, så jeg meldte mig til den her konkurrence, og der blev jeg Danmarksmester. Og så blev jeg jo lidt bit af det. Så det fyldte. Faktisk rigtig meget i den tid, jeg var i lærer, Så der er jo et konkurrencegen i mig også, det er der ingen tvivl om. Fordi, På det tidspunkt er du 16-17 ja, år. Ja, jeg er jo ikke så gammel, nej. Og jeg blev aalborg og til sidst så var jeg jo udlært. Og så er det meget skægt, for så droppede jeg det fuldkommen. Det er jo ligesom om, jeg brugte det til at kunne klare en svendeprøve. Og dengang, der var det sådan, at øh, faktisk det år, hvor jeg var op til svendeprøve, der var der 23, der dumpede. Så det var en meget stor dumpeprocent. Og hvor mange, det kunne jeg, hvor mange bestod? Øh, det halv. Så jeg kunne sagtens have været en af dem, der havde dumpet, hvis ikke jeg havde gjort mig rigtig meget umage. Og det havde været et kæmpe nederlag, det havde jeg slet ikke kunne klare. Så jeg forlod min læreplads lige snart jeg var udlært, og så havde jeg fået et job i den største butik i Aalborg, som hed Brix. Og der var jeg i fire, fire og et halvt år. Og øh, ja, men der begyndte jeg ligesom sådan at få fat i kunderne og fat i noget succes, og øh, var også den, der sådan var lidt udadvendt, hvis der var noget presse og sådan nogle ting. Så allerede der, der begyndte jeg at lave lidt mit navn. Øh, og så flyttede jeg efter de der fire og et halvt år. Der flyttede jeg til København. Har du nogensinde tænkt over, hvad du ville have gjort, hvis du ikke havde bestået den svindeprøve? Jamen så tror jeg, jamen, det var helt utænkeligt for mig. Altså, det skulle bare lykkes. Øh, men hvad ville man have gjort? Jamen, man ville have vel hoppet på vognen igen, tror jeg. Men jeg, der skal lige siges, at i den der elevtid, der kom jeg jo så på skole på teknisk skole, og øh, jeg er ret ordblind. Og øh, det første, der sker, da har været der i otte dage, der bliver jeg faktisk smidt ud. Fordi hun mener ikke, at jeg kan være der, fordi jeg ikke kan stave, og fordi jeg ikke kan læse så godt. Og... Øh, og der tager min chef ind på skolen igen og siger, at I skal kigge på hendes hænder. Og der var jeg jo heldig, fordi så, så fik jeg lov at blive, men så måtte jeg også love den der lærerinde, at jeg ville gøre mig rigtig meget umage. Så du ved, det lå sådan hele tiden lidt i luften, at du kan altså ryge ud, hvis ikke du klarer det her med dine hænder, ikke? Og det gjorde jeg. Og hvordan var det at en, en af dine autoriteter, der pludselig bakkede dig op, tog ja, men, med tilbage Ja, men det var jo fantastisk. Altså, det var jo, det var jo det, der skulle til, ikke? Fordi der var nogen, der skulle tro på en. Fordi så meget tillid havde jeg jo heller ikke øh, til mig selv, vel? Så, så det var jo godt, at der var nogle andre, der troede på en, ikke? Så, så på den måde kan du sige, at, øh, at det førte mig jo igennem fordi jeg også havde et løfte til den her lærerinde, som var ret skrab. Alle var ret bange for hende, men det var jeg ikke. Vi fik faktisk et rigtig godt forhold til hinanden. For vi havde jo en lille pagt sammen, som vi skulle løse. Men du er så hos Brix i Aalborg ja. i fire år. Begynder, ja, fire og et halvt år knap og ikke? Ja, og begynder at blive et navn. Folk ja, ringer. folk kendte mig, og jeg havde masser af kunder og sådan noget. Og jeg fandt jo ud af, at da jeg kom derop, der kunne jeg jo egentlig ikke ret meget. Altså, det var ligesom at komme til igen og skulle starte forfra, fordi den der læretid, det var så fokuseret på nogle andre ting, og så kommer man der som nybagt assistent, og så skal man faktisk først ud og prøve at lære noget. Det er ligesom du får et kørekort, og så skal du lære at køre bil. Og de udfordringer var rigtig gode der. Men så på et tidspunkt, så følte jeg også, at de kunne ikke give mig mere. Og jeg var blevet lidt nysgerrig, fordi jeg havde hørt om en mand i London, der hed Vidal Sassoon. Og at han havde fundet de der teknikker, som gjorde, at nu kølede man ikke hår op og bare sådan smed folk ud med et kvarter imellem. Og at man var begyndt at ligesom, at det var begyndt at blive virkelig noget kunst at klippe hår. Og det kan du jo forestille dig, det var måske de drømme, jeg sad med dernede ved vandet, som ingen forstod, og som jeg måske heller ikke selv forstod, men jeg mente faget kun noget andet. Og det fik jeg jo lidt nys om, og så hørte jeg, at, øh, at han ville komme til Danmark og lave en stort opvisning ude i Bella i, jeg tror, det har været i 69 eller sådan noget. Og så købte jeg en billet og tog til København og sad der. Og da jeg sad der og så det, så vidste jeg, hvorfor at jeg var i det, jeg var. Og vi er altid helt rørt, når jeg snakker om det, fordi... Men det var fordi, det var ligesom om, at der kom der bare en åbenbaring, som sagde, det her, det er det det er det, jeg kan, og det er det, jeg vil. Og hvem skal lære mig det? Fordi der var jo ingen i Aalborg, der kunne lære mig det, det vidste jeg godt. Det var så forrygende at se, hvordan du kunne klippe et hår, så det bare faldt, og hvordan, jamen det var alt det, jeg tænkte, men som jeg jo ikke kunne forklare. Så det, jeg gjorde, det var, at jeg gik tilbage til min arbejdsplads og sagde, nu har jeg set Vidal sæson, og jeg må bare derover. Ah, nu holder du op og sådan noget. Og de gjorde noget der i 60'erne, hvor de rejste kunderne op, når de havde langt hår, og så klippede man det stående. Kunden stod op flere en hel time nærmest, ikke? og man var bange for, at nogen besvimede jo, og man talte om, at folk besvimede, fordi de stod op. Og det begyndte jeg også at gå tilbage og gøre. Og der, der fik jeg så at vide, at jeg skulle bare sætte den kunde ned igen. Så var jeg jo ligesom godt klar over, her kommer jeg ikke videre. Så de lukkede jo for min udvikling, og det er nok det eneste, du ikke kan gøre ved mig, det er at lukke for noget. Så, så, sagde, så tænkte jeg, at jeg, må, jeg må videre, hvor i København kan de give mig det, jeg søger, og så søgte jeg ind til Helmersen, og øh, det gjorde jeg på den måde, jeg tog toget over igen til København, og så gik jeg ned ad strøget, så så jeg Helmersen, og så tænkte jeg, jeg går op og søger et job her, det ser stort ud, de må forstå det her. Og så gik jeg derop, og så sagde jeg, at jeg vil gerne søge et job. Jamen, om jeg havde en tid? Nej, det havde jeg ikke. Ja, men øh, så måtte jeg komme igen en anden dag. Så sagde jeg, at det kan jeg ikke, for jeg kommer fra Jylland. Og det var faktisk første gang, at jeg tænkte, at der var noget markedsføring i at være fra Jylland. Fordi så gik der et sekund, så sagde de, at øh, chefen har tid. Og så kom jeg ind, og så sagde han, øh, jamen, kan du klippe med saks? Ja, ja, sagde jeg, det kan jeg godt. Og det kunne jeg ikke men jeg var bare nødt til at tage chancen, ikke? Så sagde han, at han ville gerne have lavet en prøve. Så sagde han, jeg har ingen saks, men vi kan låne dig en. Og så prøvede jeg at lure lidt, hvad de andre gjorde, og så gjorde jeg det bare. Mens du stod i, ja, i, salonen? Ja, og så fik jeg jobbet. Og så tog jeg tilbage, og så sagde jeg jo op, og det gjorde jeg to gange, hvor jeg blev overtalt til at blive. Det var ikke sådan helt nemt at komme derfra, fordi jeg havde jo også, de havde jo også været min familie på en eller anden måde. De havde været rigtig gode ved mig, og, og jeg følte mig meget knyttet til dem, og det var alligevel et stort spring. Jeg kendte ikke en eneste i København, vel? Men øh, afsted skulle jeg, og det kom jeg. Og så øh, besluttede jeg, at når jeg var derovre, så var det vigtigt for mig at komme til London for at lære noget mere. Og det kunne man ikke bare sådan komme, fordi øh, de ville ikke betale det. Og man skulle selv betale det. Og det besluttede jeg mig så for, at den eneste måde, jeg kunne finde de penge på, det var, hvis jeg tog et ekstra job om aftenen. Så jeg solgte ice og bøf længere op ad strøget. Og det gjorde jeg faktisk i fire år. Og det var sådan en meget stor hemmelighed. Fordi øh, i de år, jeg var der, fik jeg mere og mere status. Jeg lavede mere og mere bladearbejde. Jeg lavede alt muligt. Øh, så det ville ikke have været så passende, at jeg også stod og solgte isvafler og sådan noget om aftenen. Men øh, alle de penge, jeg tjente der, dem brugte jeg til at rejse til London for. Så jeg rejste hele tiden til Vidal Sassoon, og der er jeg kommet lige siden. Så det var ligesom min måde at få min uddannelse på, og dygtiggjort mig, og blive bedre og bedre end de andre, fordi altså det var jo det, der drev mig. Ikke? Og så begyndte jeg at undervise øh, hele personalet og sådan noget, og det var jo ikke nemt, for jeg var jo ikke særlig gammel, og lige pludselig havde så meget øh, at skulle sige og undervise de andre, og det kunne jo sige, at det var også en måde, man fik lidt magt på, ikke? og det skulle man også finde, på, finde ud af at takle, når man er så ung. Men øh, de måtte jo have respekt for det, for jeg kunne noget, de ikke kunne. Og hvis du kigger tilbage og skal prøve mm. at beskrive, hvad var det så, du kunne, som de andre ikke kunne? Jamen, jeg, jeg kunne klippe. Jeg kunne klippe hår, og jeg kunne få det til at flyde som sæsonen, og jeg kunne, jeg kunne se, hvad der klædte. Det er jo ikke bare at klippe, det er også at kunne se, hvad der klæder folk. Og jeg bliver jo tit spurgt, hvad du kan, som ingen andre kan. Og jeg vil sige, det handler meget om at kunne se se også, hvad der klæder en person, og gå ind i det, man laver, og se det rigtigt. Ikke? Jeg har sådan en sød historie, Tom Ford han blev engang spurgt til et stort interview, hvad det var, at der var så særligt ved ham. Så sagde han, mens jeg lige sidder her, der har jeg scannet, hvordan du skal se ud, og sådan har jeg det også. Altså jeg har det altid sådan, jeg scanner folk med det samme, når jeg ser den. At det der, det kunne være rigtigt. Ikke bare hår, men det hele. Jamen, det glæder jeg mig til at høre bagefter. Ja, det får du lov at høre bagefter. <laughs> men du kunne jo også mere end det. Du, havde, du har jo hele tiden haft den her drive for at ville noget mere ja. og udleve din drømme. Mm. Kan du bare fortælle lidt mere omkring det? Altså, hvorfor hvorfor har du haft det, når andre ikke har haft det? Der er mange, der går lidt i stå, og selvom de er ja. ganske unge, så, ja. så får de ikke deres drømme ud. Men jeg tror måske, jeg ved det ikke, men, men for det første så tror jeg, at noget kan ligge i, at man måske... Øh, har haft en barndom, hvor tingene, hvor det har været lidt kamp om at klare det, altså overleve simpelthen, ikke? Så jeg tror, du får det der drive. Altså jeg tror, mit drive, altså jeg tænker tit, hvis nu jeg havde været sådan en, som havde fået alt, hvad jeg kiggede på, eller det kunne du bare gøre, hvis du har lyst til, eller det hele sådan lidt i, så er det ikke sikkert, jeg havde haft det. Jeg ved det, ikke? Men det ene skal jo selvfølgelig ikke udelukke det andet. Fordi det kan jo ikke være rigtigt, at man skal have det sådan for at få det andet i sig selv. Men jeg kunne godt forestille mig, at noget af min kamp har også været mit drive. Fordi jeg er faktisk rigtig god i modgang. Det tænder mig lidt, at det ikke hele bare sådan kører, men at man skal kæmpe lidt. Så det, det er noget, som jeg har i mig.